Vi har med en mand at gøre, som har fået sit liv smadret indtil flere gange i træk. Først så dør hans søn i et tragisk uheld. Så får hans kone et nervesammenbrud og flytter tilbage til London, hvor hun kommer fra. Og så til sidst så får Frank selv et nervesammenbrud og bliver indlagt på lukket afdeling. Da så han bliver udskrevet igen og raskmeldt, så bliver afdelingen her med at afskedige ham, fordi de mener, at han ikke længere er i stand til at udføre sit arbejde. Det lyder sgu som en træls historie, det vil jeg give dig.